Hvad er et godt CV, og hvordan skriver man et fængende CV? Baseret på de mange års rekrutteringsanalyser, så er der nogle faktuelle ting, som vi ved fungerer rigtig godt i et CV. Først og fremmest et billede. Et billede fortæller rigtig meget om dig som person, og rent faktisk er der også undersøgelser, der viser, at hvis du smiler med åben mund og viser tænder, sådan der, så opnår du faktisk større troværdighed, end hvis du bare smiler med lukket mund. Så sådan nogle små fif, det vil sige, have et billede på, hvor jeg rent faktisk kan se dig smile med åben mund. Dernæst, der er nogle elementer i CV, som er med til at give dig en rigtig god chance, og så er der faktisk også de samme elementer, som hvis det ikke er brugt på et rigtigt tidspunkt, som kan faktisk være en hæmsko for dig. Eksempelvis adressen. Vi ved fra rigtig mange analyser, at hvis du bor mere end 40 minutter væk fra arbejdsgivers adresse, så er det en god idé, at du ikke ligefrem synliggør, at det her adresse på forsiden af dit CV. Så har du mere end 40 minutters kørsel fra din arbejdsplads, så undlad at have din adresse på forsiden af dit CV. Din alder behøver du heller ikke have på. Jeg har ikke efterspurgt din alder, så den behøver du heller ikke have på. Din civilstatus behøver du bestemt heller ikke have på. Jeg efterspørger ikke, om du er gift, hvor mange børn du har. Det jeg efterspørger i en stillingsannonce, det er kompetencerne. Analyserne viser også, at et resumé-sektion øverst i starten af det CV er det, som vi efterspørger rigtig meget. Fordi efterhånden så er der rigtig mange arbejdsgivere, som slet ikke behøver at have en ansøgning, de vil bare have et resumé. Og der er det rigtig godt, især også hvis du overvejer en brancheskifte, at du har en resumé-sektion på et sted mellem 5 til 10 linjer, hvor du fortæller, hvordan du rent faktisk er et match til den her stilling, der bliver søgt. Og så ellers, noget af det vigtigste, du også skal huske på, det er under de forskellige stillingsbetegnelser, når du har dine forskellige stillingsbetegnelser, at du rent faktisk skriver, hvilke resultater du har opnået. 44% af alle arbejdsgivere, de frasorterer og kasserer et CV, hvis de ikke kan læse sig frem til, hvilke resultater vedkommende har opnået i tidligere stillinger. Så dernæst også hele strukturen af dit CV, hvor overskueligt er det. Hvis vi ikke med det samme som arbejdsgiver kan finde hoved og hal i dit CV, så bliver det også bortkasseret. Så struktur, pænt opstillet, der findes rigtig mange fine skabeloner udenfor. Find en skabelon, som skaber struktur med det samme, et godt overblik for arbejdsgiveren. Et resumé-sektion øverst over i dit CV, og så synliggør dine resultater. Fordi hvis jeg sidder med 2-3 kandidater, der er lige gode, men den ene formår bare at fortælle mig, hvordan han eller hun rent faktisk har konverteret de her kompetencer, som vedkommende har, til nogle konkrete resultater for virksomheden, så er det faktisk ham eller hende, der går videre med, fordi så har jeg fået en fortælling i forhold til, hvordan de her kompetencer er blevet brugt. Så synliggør og fortæl, sæt ord på, hvilke resultater du har opnået, så er det med til at skille dig ud fra resten af mængden. Og et lille tip, som rigtig mange måske ikke lige lægger så stor værdi i, men som jeg personligt lægger rigtig meget værdi i, det er, at du fortæller, hvis du har noget frivilligt arbejde, og hvad du laver i din fritid. Frivillig arbejde har rigtig mange arbejdsgivere, som tillægger de kompetencer, som du får ved dit frivillige arbejde, samme værdi, som hvis det var kompetencer, du blev betalt for. Så fortæl gerne, hvis du har noget frivilligt arbejde, hvorfor lige præcis det interesserer dig at gøre det her frivillige arbejde, og hvilket kompetencer du har fået med ud af det. Og din fritid, det fortæller rigtig meget om dig som menneske. For at tage eksempel igen, hvis jeg sidder med 3 kandidater, der er lige gode rent fagligt, den kandidat, som rent faktisk også viser mig, hvad han eller hun laver i deres fritid. Fordi alt andet lige så ansætter jeg ikke kun en faglighed. Så hvis jeg har 2 lige dygtige faglige mennesker, men den enes personlighed passer bare det bedre ind i teamet end det anden person, så går jeg altid med personligheden. Og noget af den personlighed kan jeg få et lille fingerpeg af, når der er, jeg læser, hvad du laver i din fritid. Og så et lille, måske ikke så uvæsentlig detalje, bare så meget vigtig detalje, når jeg skal sige det nu her. Alle arbejdsgivere, overdrevet, rigtig mange arbejdsgivere, gør det, at vi rent faktisk for at få dannet et indblik af dig som person. Vi kigger på dine sociale medieprofiler, navnligt Facebook og LinkedIn.
Undervisningsministeriet, det er rent faktisk også begyndt på at gøre det, når de indkalder folk til en jobsamtale, at de skriver i indkaldelsen, kære kandidat, du skal være klar over, at samtlige af dine sociale medier vil blive taget i betragtning under den samlede vurdering. Med det sagt, så er der rigtig en god idé for dig også at gå ind og kigge på dine sociale profiler, Facebook og LinkedIn, for at se, hvordan er det egentlig, når jeg som udefrakommende besøger din profil. Tegner det billede af dig, som du gerne vil have, eller er der nogle ting, som ikke er særlig hensigtsmæssige, er frit tilgængelige for alles øjne. Så hurtigt resume for at lave rigtig godt og fængende CV, som fanger mine øjne som arbejdsgiver. Have et dejligt smilende billede på. Have kun de nødvendige informationer, kontaktoplysninger, LinkedIn-profil og ikke alt muligt andet, som jeg ikke har efterspurgt. En resumé-sektion som noget af det første, hvor du fortæller, hvad der nu matcher fagligt i forhold til stilling, og også sendt også personligt. Og så når du så skitserer dine forskellige stillingsbetegnelser, ansættelsesforhold, det er også, du synliggør, hvilke resultater du har opnået, og så sidst, men ikke mindst, også i forhold til frivillig arbejde og din fritid. Gør du de ting, og har også har fokus på dine sociale medier, så er du rigtig godt stillet til at komme til jobsamtaler. Med det sagt, rigtig god jobjagt.